Prøv. Der er der en revolver. Prøv at se. Helvede. Hvis du ikke allerede har bemærket det, så er lyden i videoen rigtig høj. Så hvis ikke du vil blive bustet af forældrene i at se video midt om natten, eller ikke vil blæse skærmen igennem væggen og skræmme lyden af dit marsvin, så skru lige en lille bitte smule ned på videoen en gang. Ellers så bare nyd videoen. Er der ikke nogen, der kan dele deres skærm? Det er ret kedeligt. Jeg nyser så hårdt, jeg smed min trofaste lighter. Godmorgen, Bilal! Come on, Bilal! Hvad så, Morten, din... Jo. Hvad fanden sker der lige, mand? Jo! Hvad så, Morten, din... Så falder jeg igen. Det der, det klipper jeg lige. Det er nu, du bliver jagtet. Det var virkelig grineren. Hvad må jeg sige? Dueller cave noise. Den chaser et eller andet lige nu. Det stod der. Men det er ikke mig, for jeg er her ikke. Ja, svin. Okay. Jeg så den! Kommer 100%. Måske for langt væk. Svin, nu flytter du dig fandme, ellers så boller Jeg jeg. havde så forventet, at du ville gøre sådan her. Svin. Svin. Lad Måske var det en meget gammel sten. Hvorfor kaldte jeg den? Hvorfor kaldte jeg den? Jeg klikker connect samtidig. Nej, jeg ved, hvad jeg gør. Hvad gør vi? Hvis det er noget lyder som mig. Okay, men så gør vi det ikke. Godt. Vi joiner samtidig, okay? Okay. 3, 2, 1. Hvad? Det var sådan helt dramatisk. 3, 2, 1, nu. Tænk på, hvis den var der. Det kan du sgu da ikke bare gøre. Jeg skal bare lige op her alene her. Du er fucking tyk, det mener jeg. Jeg ser bare døden i øjnene i min kammer, der bare betrayer mig for hårdt. Det gør jeg fandme ikke, jeg fik det bare fedt. Ja, mit ja. Ja. Det skal ikke. Den er der. Nej, det er kun... Jo, den er der. Hvad sagde du? Blok af. Nej, jeg var med at blokke af. Det er da kedeligt. Svin, jeg er på vej ned med ingenting. Kom så. De er lige bag dig. Hold kæft alle sammen! Svin, når du kan se mit... Jeg kan se mit... Fuck, der var mange... De havde en fiskestang, hvad fanden? Ja! Kan du se mit name tag, De begyndte at fiske mig med en fiskestang. Kan du høre... Kan du se mit name tag? Hvor er han? Han løber. Syndere hunde. Svin! Jeg skal tilbage! Ikke tilbage! Det var sådan noget Sonic Speed, der. Svin, jeg skal have mit lort! Jeg krasser af! Jeg lever som det kan livet og død. Det gør det også. Lødet. Ja, kom nu. Hvor er mit pis? Hvor mente du dig selv uhan, din dom? Herobrine står... Hallo? Hvorhen? Hallo? Der er der ikke nogen. På bjerget, så mod højre. Skal vi bare blive boende her et øjeblik? Der var Herobrine. Hvad med nu? Herobrine.